Ja, denne gang vil vi vende lidt tilbage til Photoshop og prøve at lave lidt halløj i med lidt forskellige ting. Jeg er lidt inspireret af maksimalismen, og som jo er en modtrend til minimalismen, og den er jo kendetegnet ved, at der sker en masse, både med farver og typografi og lag og elementer osv. Og jeg har fundet, og det kan jeg jo lige så godt indrømme her, jeg har fundet sådan et lille eksempel online, som jeg tænkte, ah, der kunne være nogle interessante ting i denne her, som man kunne bruge som udgangspunkt for at lave sit eget, kan man sige, lille copycat-eksempel. Og som I kan se her, så er det noget med, der er nogle former, der er nogle retro-tv, der er lidt, der er sådan lidt glasfilter, effekt og så videre. Og det er så noget af det, jeg vil prøve at gå ind og lave. Måske ikke en til en, men i hvert fald være inspireret af. Og som sagt, så er mit bud, der kommer ud af det, er noget mere ala denne her. Så lad os prøve at kigge lidt på det og se, hvordan og hvorledes vi kan bygge den op. For det første, jeg har lagt lidt billedmaterialer fra Unsplash, kan jeg lige kreditere her, og som I kan bruge til at arbejde med undervejs. Og jeg har jo et billede af vores hovedperson, vores pige her. Sådan. Så har jeg det her retro-tv, jeg har fundet også på Unsplash, og så ikke mindst denne her flotte, dejlige kornmark, som ligesom skal give os lidt natur og blomster i baggrunden. Men lad os da kigge lidt på det. Skal vi lige se. Jeg har her. Nu har jeg så meget åbent, så jeg tror lige, jeg lukker simpelthen lige mine billeder her. Så således at vi har. Nu har jeg bare åbnet billedet af modepigen her. Hun er jo alt for pæn ifølge, i hvert fald i forhold til, hvad jeg gerne vil opnå her. Så mit første skridt her er at prøve at, hvad skal man sige, grunge hende lidt op, stilisere hende lidt og få hende til at se ud på en lidt anden måde. Som udgangspunkt, så laver jeg til lige en kopi af mit lag. Jeg tror ikke, det gør så meget her, men for en sikkerheds skyld, så har jeg altid, originallaget liggende hernede under. Men når jeg nu siger, at det måske ikke gør så meget her, så er det fordi, at vi har de her adjustment-lag, som kan tage os rigtig langt med det her. Til at starte med, så vil jeg lige vælge hende, og så vil jeg se, at jeg har simpelthen flyttet den der toolbar, som jeg ligger og irriterer hele tiden nede i midten her, den har jeg så flyttet op her, og der kan man så lige trykke her, pin bar selection, og så har jeg så smuttet den op her, så jeg ved, hvor den er. Men select subject, så skulle den meget gerne ligesom få lavet en selection af min pige her, og jeg tror egentlig, jeg vil starte med simpelthen at give hende en maske, således at vi kan se her, så er hun frit lagt. I det her tilfælde behøver jeg ikke pusse så meget på hendes hår og sådan noget, fordi det skal have sådan lidt groft, råt udtryk, så i det her tilfælde, så er det bare helt fint. Nå, næste skridt er, at jeg vil prøve at putte lidt adjustment lag på, og jeg har flere forskellige. Det første, jeg vil gøre, det er, at jeg vil simpelthen lige gøre hende til sort og hvid. Og der var det jo fristende at tage det lag her, der hedder black and white, men jeg synes godt, at vi kan vende os til at bruge gradient map i stedet for, fordi den giver altså en meget federe effekt, og nu kan I se her, nu bliver hun sådan meget høj i kontrasterne, så jeg trykker lige på den her gradient map, som det jo er, hvor den jo går fra sort og hvid, og hvis jeg nu lige trykker på den hvide lille slider her, så kan jeg altså lige forskyde, skal man sige, midterværdien lidt ned, således at hun ikke bliver helt så mørk, så vi vil gerne kunne se hende lidt sådan der. Det kan jeg jo gå tilbage og justere bagefter. Så nu har jeg ligesom gjort hende til sort og hvid, som er et rigtig godt udgangspunkt for, at jeg kan tilpasse farverne. Jeg kan også gøre det, at jeg lige kan se, at jeg holder lige musen hen over de her to lag, og så holder jeg option ned, og så kan jeg simpelthen gøre således, at det er sådan en clipping mask, således at det, der sker i det her adjustment lag, kun sker i mit lille lag her. Så hun ligger hernede som original. Så, men allerede synes jeg, at vi er kommet godt i gang, og der er lidt, det er sådan lidt mere spændende at se på. Næste skridt er, at jeg vil prøve at farvelægge hendes bluse, og måske også hendes nederdel lidt. Og det kan jeg altså gøre ved det, der hedder Hue Saturation. Og i stedet for at gå op her i adjustment-lag heroppe, så kan man jo altså også vælge adjustment-lagene hernede. Det er sådan lidt en vane, jeg har altid gjort det her, men nu prøver jeg altså at vende mig lidt til at gøre det hernede.
Så ja, det jeg vil her, og nu skal vi se, jeg har lige sådan der. Jeg trykker lige på den her Colorize, og så kan I se, så gør den altså det, at den ligesom farvelægger med en farve. Jeg giver den lige lidt intensitet, og så prøver jeg altså at finde en sådan virkelig lækker pink her. Og måske skal den være lidt lysere, sådan, og måske lidt mere. Se, og den er jo rigtig, rigtig fin. Men det er klart, det gælder ud over det hele, og det jeg i virkeligheden bare vil, det er, at jeg vil gerne have på hendes bluse. Og lad os lige se, jeg har jo faktisk, jeg kan gå ned her, jeg kan se, jeg har min lille maske hernede. Hvis jeg nu lige trykker Command ind i masken, kan se, så kommer den her selection op igen. Og hvis jeg så går op i... Ja, men jeg tror lige før jeg gør det, så jeg siger lige Ctrl-D. Og så vil jeg faktisk gerne lige have, at min maske, den er sort. Så jeg tager lige, kan I se herover, jeg har forgrundsfarven hvid, baggrundsfarven, den er sort. Så hvis jeg nu trykker Option Backspace, så sker der ikke noget. Så prøver jeg lige Command Backspace, eller Control Backspace over på PC'erne. Jamen så fylder jeg simpelthen min maske med den sorte farve, som i det her tilfælde er min baggrundsfarve. Se, det jeg nemlig vil, og så kan jeg nemlig gå tilbage, og så laver jeg lige min selection her igen, og så går jeg op til min maske. Kan I se her, jeg har en meget, meget fin selection af pigen her. Hende kan jeg også bare vælge med det der Select Subject-værktøj. Men hvis jeg nu så tager en pensel, Brush, kan I se her, Brush Tool B, så begynder, og jeg har valgt en hvid farve, og så kan jeg begynde, og skal I se, jeg prøver lige at lave min pensel lidt større her. Begynder at male ind, så kan I se, så har jeg jo meget lidt, jeg tror, vi har lavet noget lignende her, ved at og ligesom male den her farve tilbage igen. Se, Ctrl-Option, det må være, ja, Ctrl-Alt, men der kan I se, der kan jeg sådan, ved at trække sidelæns med min mus, så kan jeg gøre mine pensel større og mindre. Det er rigtig, rigtig smart, fordi I kan se her, der vil jeg godt være lidt tættere på. Jeg er ikke super, jeg kan se, der er jo, jeg kunne have lavet noget med noget selection her, men i virkeligheden, så synes jeg, at det er nemmere, og kan jeg se, nu skifter jeg lige over til, jeg trykker lige på X, så skifter jeg over mellem forgrund og baggrundsfarve, og så kan jeg lige tage den her pensel lidt længere ned, og så er det lettere, jeg kan se, hvis jeg maler med sort, jamen, så er det, så maler jeg min maske væk igen. Så det er en måde, jeg lige kan... Så nu er det jo lidt grungy her, så at det ikke er 100% præcis, det går sådan set nok. Sådan der. Så nu har hun i hvert fald en rigtig, rigtig fin lyserød bluse. Jeg kan gøre faktisk det samme heroppe med hendes hue, for den skal også være lyserød, har jeg besluttet. Og der maler jeg bare ind med penslen her lidt lige så forsigtigt. Man kan selvfølgelig lave noget med selections. Nu har jeg valgt at gøre det på den her måde. Og så siger jeg Command eller Control D, så er den så selection væk, og så har jeg altså den her fine, hvad skal vi sige, farvelægning af min, skal vi lige der, bum, yes, af min pige her. Så vidt så godt. Det eneste er, at nu vil jeg faktisk gerne have, hendes nederdel også skal være, skal have en adjustment. Så endnu en gang, så gør jeg det, at jeg tager, skal vi ikke tage dem hernede, adjustment lag, brightness contrast, fordi jeg ved, nej, det var det i hvert fald ikke, så det ved jeg jo ikke. Brightness, det hedder hue saturation, du ligger her. Hue saturation, den giver mig de her tre sliders, og hvis jeg igen tager den der colorize, skal jeg se, skal jeg finde en fin grøn farve, den skal også have lidt smæk og lidt lys. Sådan der. Det tror jeg er rigtig, rigtig fint. Og så er det, jeg skynder mig at male min maske sort igen. Kan se, masken er highlightet herovre. Så det er den, jeg har valgt. Og så Command eller Option, så fylder den med baggrundsfarven, i det her tilfælde sort, som jeg har herovre. Godt. Så kan jeg tage min pensel igen. Den, jeg har hvid som baggrundsfarve, og så maler jeg simpelthen lige en grøn farve ind på hendes fine nederdel her. Sådan der. Man kan igen masse sig ud af det. Nu synes jeg, at det går så fint her. Så det her, det er ganske okay for mig. I kan se igen. Måske kan jeg zoome lidt ind. Og så tager jeg lige skifter over. Og så måske lidt mindre pensel. Jamen, så kan jeg godt lige rense det lidt op her. Så det er sådan lidt en smagsag. Men
Men nogle gange, så kan det tage lige så lang tid at lave den her maske, som rent faktisk det vil tage at bare få det malet i pæn frihånd her, som jeg nu får gjort. Sådan. Og den, alt er godt. Og jeg zoomer ud, og så kan I se. Så det, vi har fået lavet nu, det er, at vi har fået, skal man sige, faglagt og grunchet hende op en lille smule. Så nu er vi lidt i gang, hvis jeg nu kigger på min reference her, se hende sådan grundlæggende udseende indtil videre. Så det var ligesom første skridt i vores lille maksimalisme-eksempel.